Velkommen til Folkeuniversitetets virtuelle forelæsninger. Jeg hedder Claus Christoffersen og underviser normalt i idéhistorie på Folkeuniversitetet. Jeg vil lægge ud med en beroligelse. Denne forelæsning handler ikke om coronakrisen. Og så dog alene. Den handler nemlig ikke om corona, men den handler om krisen. Vi prøver at se på, hvad der sker, når et samfund kommer ud for en krise. Det vil vi imidlertid gøre på en bestemt måde. Vi vil nemlig se på den store krise, som den europæiske kultur kom ud for 100 år siden, faktisk samtidig med den sidste rigtig, rigtig store epidemi, nemlig den spanske syge. Vi prøver at se på den krise. Vi vil endda se på krisen på en lidt mere bestemt måde. Vi vil se på den krise, som 1. verdenskrig udgør for den europæiske kultur. Den bulgarske politolog Ivan Krastev, han har på et tidspunkt sagt, den korte krig er slut, 2. verdenskrig er slut, men 1. verdenskrig er endnu ikke slut. Det tror jeg, der er noget meget rigtigt i. Altså 1. verdenskrig er i meget høj grad det, der bestemmer Europa i hele det 20. århundrede, og i en vis forstand bestemmer det den dag i dag. Men vi vil gøre det endnu mere konkret. Vi vil se på et bestemt land og dens kultur på baggrund af den krise, som 1. verdenskrig udgør. Og det vi vil se på, det er Weimarrepublikken. Når jeg vælger den her måde at gå til sagen på, så skyldes det tre ting. Det ene er, at når det kommer til menneskelige forhold, så er det meget, meget ofte, i hvert fald ifølge min opfattelse, fordelagtigt at se på sagerne konkret. Man kan næsten illustrere det ved en udtalelse fra en af de store personligheder fra Weimarrepublikkens tid, nemlig forfatteren Bertolt Brecht, der et sted skriver, at die Wahrheit ist konkret, altså sandheden er konkret. Hvis man ser på menneskelige forhold, såsom kriser for det politiske samfund, abstrakt, så får man ikke særlig godt fat i det. Så det er altid en fordel at kigge på noget konkret, og det gør vi altså ved at se på den krise, som Tyskland kommer ud for i 1918. Den anden grund til, at vi kigger på Tyskland 1918 for at på en måde at illustrere den krise, som vi er i dag, det er det kan udtrykkes ved en anden af de store personligheder fra den her periode, nemlig den tyske filosof Hans Georg Gadamer, som får sin afgørende prægning i 1920'erne. Han skriver et sted, at den, der ikke har nogen horisont, er ikke i stand til at se langt nok og overvurdere derfor det, der ligger tættest på. Det, han mener med det, det er, at hvis vi skal forstå det, der sker her og nu, så er det nødvendigt at være i besiddelse af en historisk horisont, som kan sætte det, der sker her og nu, i perspektiv. For ellers overvurderer man det, der sker her og nu. Det er udtrykket lige så smukt, men på en anden måde af Piet Hein, der bare skriver, der skal findes en gammel historie om en præst, der går rundt i sin dolk og ser ud, som han bærer på en glorie, og så er det hans horisont. Den tredje grund, det er bare ganske enkelt, at Weimarrepublikken er så utrolig spændende en periode. Vi har stiftet lidt bekendtskab med den på det seneste, blandt andet i kraft af nogle film og nogle serier. Babylon Berlin er et rigtig godt eksempel, men der har også været andre, blandt andet serier om Bauhausbevægelsen. Vi skal i dag bruge Bauhaus, men jeg har også tænkt mig at følge den her forelæsning op med senere forelæsninger, og der vil vi gå lidt nærmere ind på, eller lidt i dybden med nogle af de fænomener, der bliver skabt i 1. verdenskrigs kølvand i Tyskland, altså med Weimarrepublikken. Hvis vi kigger på, hvad den krise, som kommer omkring 1. verdenskrig er, så kan det illustreres ved et citat af en af mine yndlingstænkere, og en af de tænkere, som jeg bliver mere og mere overbevist om, er fuldstændig præget af, at hun vokser op i Weimarrepublikken. Og det er den
tysk-jødisk-amerikanske filosof, Hannah Arendt, der er født i 1906 og dør i 1975. Hun skriver et sted, det er faktisk efter 2. verdenskrig, hun skriver det her, men hun skriver, kæden er knækket, og et tomt rum, en form for historisk ingenmandsland, kommer op til overfladen, som kun kan beskrives i termerne af et ikke længere og et endnu ikke. I Europa optrådte sådan et absolut brud under og efter den første verdenskrig. Umiddelbart kan det jo være lidt svært at forstå, hvad et så absolut brud er. Der ville det have været nemmere, kan man sige, at være tysker, fordi Tyskland har jo, og det synes jeg, det er noget, der bliver ved med at fascinere, Tyskland har i det 20. århundrede oplevet tre af disse meget markante brud. Hvis man er født i Tyskland i begyndelsen af århundredet, så oplever man faktisk tre af disse brud. Det er som tyskerne efter 2. verdenskrig kalder Stunde Null. Det ene er selvfølgelig Weimar-republikken, eller 1918. Det næste er selvfølgelig 1945. Og så det tredje er for østtyskernes vedkommende 1989. Og der har en masse dejlige film og en masse dejlige bøger, som vi er blevet præsenteret for de sidste 20-30 år, de har været med til at give os en fornemmelse af, hvad sker der egentlig, når den verden, du har været vant til, når den bryder sammen. Vi kan jo så at sige opleve det per stedfortræder ved for eksempel at se, og det synes jeg er det mest gribende eksempel, vi kan se, at det er i de andres liv, altså det er meget gribende film, ikke, der virkelig beretter om, hvad sker der egentlig, når den verden, man har kendt, bryder sammen. Mere mundret er selvfølgelig Goodbye Lenin, hvor moderen er en overbevist DDR-borger, overbevist kommunist, og derfor ikke ville kunne klare, at DDR bryder sammen. Og så har hun en god søn, der kan måske lige i parentes indskyde, det er der rigtig mange mødre, der har, men der har hun en god søn, og han sørger for, at hun ikke ser denne virkelighed. Han laver falske udsendelser, tv-aviser, der fortæller, at BRD, altså Vesttyskland, har indset, at deres samfundsmodel ikke holder og tilslutter sig nu DDR. Og så kan moren dø i ro og tryghed. Ja. Første verdenskrig er et absolut brud, skriver han Arne. Nu kan man jo selvfølgelig sige, at det ikke bare er noget, man skriver i bagklogskaben. Men det kan vi se af en masse samtidige beretninger af dem, der oplever det, at de oplever faktisk, at der sker et brud med første verdenskrigs afslutning, altså i novemberdagene 1918. Man kan tage en af de helt store kulturpersonligheder fra perioden, Kurt Tucholsky, der er forfatter, men også medredaktør af et af de vigtigste tidsskrifter i den her periode, Velbyene. Han skriver til en pige, han er forelsket i 1918, at til en forandring bliver alt efter krigen fuldstændig anderledes på denne runde jord, især i Europa og ganske særligt i Tyskland. Meget vil blive, som han har tænkt og længe tænkt sig og ønsket sig, men meget bliver også helt anderledes, mere højrystet, meget mere højrystet, end det allerede var. Og længst ude i horisonten forsvinder en gang for alle de gode gamle dage. Det er jo selvfølgelig væsentligt. Det er derfor, at vi kan forstå meget af det, vi oplever i dag ud fra 1918, fordi hvis vi kigger på ordet krise, som vi jo er i lige i øjeblikket, så kommer dette ord af det oldgræske krisis, og det oldgræske krisis betyder adskillelse. Det, der sker i en krise, det er, at man etablerer et skel, eller krisen etablerer et skel, som Arendt siger, et ikke længere og et endnu ikke, og det betyder jo selvfølgelig, at den verden, vi har kendt, ikke længere har nogen gyldighed. Det gengives måske bedst af en meget berømt bogtitel, som i meget høj grad også handler om, i realiteten handler om dette brud mellem den kendte verden og den nye verden. En bogtitel, som siger utrolig meget, synes jeg, og det er selvfølgelig Stefan Zweigs titel på hans erindringer, Verden af i går. Den
verden, man går ud af, når der er en krise, det bliver verden af i går. Meget sjovt, at i Politikken den 30. marts, altså her i forbindelse med krisen, så offentliggjorde Politikken et essay af en italiensk forfatter. Jeg må ærligt indrømme, at jeg ikke kendte ham, men altså, han hedder Antoni Scarati, og han skriver følgende i sit essay: "Hvordan skal jeg overbevise min kone om, at jeg arbejder, mens jeg kigger ud af vinduet?" spurgte Josef Conrad sig selv i begyndelsen af forrige århundrede. "Jeg derimod spørger mig selv, hvordan kan jeg forklare min datter, at jeg, mens jeg kigger ud af vinduet, ser enden på en epoke? En epoke, hun er født ind i, men ikke kommer til at lære at kende. Den længste og mest tankeløst ubekymrede periode af fred og velstand, der har været i menneskehedens historie." Nu er der jo ingen, der ved, om det bliver så voldsomt, som denne italienske forfatter siger, men det er på en måde heller ikke vigtigt. Det vigtige er, at ingen ved, hvad der sker. Det er også vigtigt i forståelsen af Weimar. Det er vigtigt at forstå, at dem, der levede i 1918, jo selvfølgelig ikke som vi i dag, ved, hvad det ender med. Okay? Altså i dag ved vi jo, det endte med nazismens sejr, men det vidste man jo ikke på nogen som helst måde på det her tidspunkt. Vi kan se det ud af det citat, jeg havde af Tucholsky før. Han siger jo: "Meget vil blive, som man har tænkt sig, længe tænkt sig, ønsket sig", og så kommer jo det, der er den væsentlige tilføjelse, "men meget bliver også helt anderledes." For en krise er jo netop et udtryk for, at verden ikke længere udvikler sig som forudset, altså som den plejer at gøre i det mønster, det spor, som den plejer at udvikle sig i. En krise er et brud. Og derfor kan man med et andet herligt citat af Hannah Arendt skrive, eller sige, registrere: "Kun i en verden, hvor der ikke sker noget af betydning, har fremtidsforskerens drøm virkelighed." Og en krise er jo netop lige præcis udtryk for, at der sker noget af betydning. Mere almen kan man sige, at en krise er jo et udtryk for, at verden ikke længere udvikler sig i et fast spor, og dermed et udtryk for, at menneskelig handling har betydning. Man kan sige sådan lidt, lidt skarpt, men alligevel med et begreb, som 1920'ernes digtere og især filosofer bliver meget optaget af, at krisen er mulighedens mulighedens periode. Altså den periode, hvor noget ikke sker af nødvendighed, men muligheden åbner sig. Det er, man kan også sige det på en anden måde, at krisen er den uafgjorte tid, eller verden er blevet uafgjort. Det er faktisk derfor, at man kan sige, at krisen kalder på en afgørelse. Det er fordi, at tingene ikke går sådan, som det plejer. Man kan ikke læne sig tilbage på rutinen, om man så må sige. Og derfor bliver man nødt til at træffe afgørelser. Hvis man er i tvivl, så kan man jo prøve at spørge Mette Frederiksen i de her dage. Så får man nok det. Det betyder også, at det er bare sagt lidt i parentes, men det betyder også, at det næste stykke tid, det er allerede startet. Men altså næste stykke tid vil der komme et hav af analyser om, hvad krisen betyder, kommer til at betyde. Og jeg tror, det bliver meget, meget spændende, disse analyser. Man skal bare, tror jeg, lige skrive sig bag øret, at krisen jo netop er et udtryk for, at man ikke kan sige, hvad der kommer til at ske. Og derfor vil meget af det, der fremstår som analyser, præsenterer sig selv som analyser, det vil et langt stykke hen ad vejen i højere grad være nogle bud på, hvad man synes, der skal ske med samfundet. Det er enormt godt udtryk af Krokkeposten, Berlingskes satiriske magasin, der forleden havde en overskrift, der lød: "Politikere enige, corona beviser, hvorfor netop vores ideologi
er den rigtige. Det tror jeg, vi kommer til at se rigtig meget af. Forskellige strømninger, der siger, at nu skal vi gøre det, som vi i øvrigt også i går mente, at vi skal gøre. Hvis vi går tilbage til Weimar-republikken igen, så er det, der sker i 1918, det er jo netop, at alle disse modeller, alle disse opfattelser, alle disse politiske ideologier og politiske verdensanskuelser, som man hidtil havde opereret med, at de faktisk mister deres betydning. Der sker det, at der sker et sammenbrud af det, man kunne kalde meningshorisonten, altså af den horisont, som vi fortolker verden ud fra. Og det er allerbedst beskrevet af Remarque i Intet Nyt fra Vestfronten, hvor hovedpersonen er tilbage på orlov på sit værelse, og går op på sit værelse og kigger på sin overjord. Man kan jo godt forestille sig, når man ser bagved, at jeg kan godt forestille mig, hvordan det vil være for et menneske at stå med sin bogreol. Og lyder det sådan her i Intet Nyt fra Vestfronten. Bogryggene står ved siden af hinanden. Jeg kender dem endnu og husker, hvorledes jeg har ordnet dem. Jeg bønfalder dem med mit blik. Tag til mig, modtag mig. Tag imod mig, du mit tidligere liv, du sovløse, smukke liv. Tag imod mig igen. Jeg venter, jeg venter. Billeder drager forbi, de hager sig ikke fast, det er kun skygger og erindringer. Intet, intet. Min uro vokser. En uhyggelig følelse af at være fremmed stiger pludselig op i mig. Jeg kan ikke finde tilbage, jeg er lukket ude, hvor meget jeg end beder og anstrenger mig. Intet bevæger sig. Utiltagende og bedrøvet sidder jeg som en dømt, og fortiden vender sig bort. Træt rejser jeg mig op og ser ud af vinduet. Så tager jeg en af bøgerne, blader i den for at læse, men jeg stiller den bort igen og tager en anden. Der er steder i den, der er understreget. Jeg søger, blader, tager nye bøger frem. Der ligger allerede en stabel ved siden af mig, der kommer andre til. Hastige blade, hæfte breve. Stum står jeg foran dem, som foran en domstol. Modløs. Ord, ord, ord. De kan ikke nå mig. Langsomt stiller jeg atter bøgerne ind på deres pladser, forbi dette går jeg ud af værelset. Det er en meget begribende beskrivelse af, hvad der sker, når verden er i går forsvinder, og den horisont, vi hidtil har fortolket verden ud fra, at den ikke længere har nogen gyldighed. Man kan også se det på en anden måde, man kan sige, og det tror jeg kommer til at spille en utrolig stor rolle for Weimar-republikken, at fortiden ikke længere har automatisk gyldighed. Og hvad betyder det? Ja, det betyder, at traditionen ikke længere har nogen selvfølgelig autoritet. Det kan man se af en af de forfattere, som jeg, eller filosofer, som jeg tidligere har henvist til, Gadamer. Man kan se det både af, hvad han beskriver sker i 1918, og så kan man se, hvad han skriver 40 år efter, eller 42 år efter, nemlig i 1962. I hans egen beskrivelse af, hvad der sker i 1918, så beskriver han det på den her måde. En generation, der var rystet af en hel epokes sammenbrud, ville begynde fuldstændig forfra og intet vide af det hidtil gældende. Altså, man stoler overhovedet ikke på hidtil gældende modeller, man anser dem for fortidige, som ugyldige og så videre. Det er måske endnu skarpere udtryk af Gisset, altså den spanske forfatter, der også skriver her i mellemkrigstiden. Han skriver, jeg tror det er 32, han skriver, vi mennesker af i dag opdager med et, at vi står ene i verden. De døde er ikke døde på skrømt, de er døde for alvor og kan ikke længere hjælpe os. Og så kommer det. Den sidste rest af traditionens ånd er gået fløjten. Modeller, normer, forbilleder nytter ikke længere. Og det er der, hvor man kan vende tilbage til, hvad Gadamer skriver i 1960 i sit hovedværk, Sandhed og Metode. Han skriver, for det er netop dette, vi kalder tradition, at gælde uden begrundelse.
Og nu er der ikke noget længere, der gælder uden begrundelse. Jeg tror, man kan forstå hele Weimar-republikken ud fra, hvad skal jeg sige, ud fra dette forhold. Især i første omgang kunsten og kulturen, arkitekturen osv. osv. Vi får en radikaliseret modernisme, som intet vil kende til og af fortidens stilarter og traditioner, altså helt modsat den historicisme, vi har i slutningen af 1800-tallet, hvor man laver neobarok og neogotik osv. osv., så får vi en modernisme med klare hvide flader, som ikke refererer tilbage til nogen tradition eller nogen historisk stil. Samtidig får vi imidlertid også, og det er noget, jeg tror, jeg vender tilbage til en senere forelæsning, så får vi jo altså også nogle strømninger, der forsøger at genoptage traditionen, men på en anden måde, end man gjorde i 1880-90'ernes historicisme, altså for eksempel det, vi kender herhjemme som bedre byggeskik, som starter under 1. verdenskrig. Det er jo også et forsøg på at revitalisere en tradition, og så får vi nogen, der bliver direkte reaktionære, og ønsker at komme bag om modernismen, om man så må sige, at vende tilbage til den verden, der var i går. Man kan se tendenser til sådan noget i nazismen, men den består ikke kun af. Også inden for det politiske kan man se dette tab af tradition og af de traditionelle løsningsmodeller og de traditionelle opfattelser af verdensanskuelser. Det er allerbedst udtryk af Döblin, altså forfatteren til Alexanderplatz, Berlin Alexanderplatz, der har kaldt, og det var mens det skete, så han kaldt Weimar-republikken for en republik uden brugsanvisning. Det synes jeg er enormt godt udtrykt, ikke? Det er faktisk det, som rigtig mange både politikere og fagfolk og så videre siger i de her dage, når de igen og igen gentager vendingen, at vi asfalterer, mens vi kører. Det er at virke uden brugsanvisning. Så skal vi til sidst prøve at modificere det her lidt. Fordi at det, der opleves som et absolut brud, det vil ikke nødvendigvis altid være det. Kulturer har en tendens til at være ret træge. De er bestemt ikke uforanderlige, men absolut brud finder alligevel næsten aldrig sted i dem. Det er skildret meget fint af journalisten Sebastian Hafner, som skriver det her blandt andet, eller han skriver flere forskellige interessante værker. Han skriver blandt andet en tyskers historie, hvor han beretter om sine egne oplevelser, blandt andet sine egne oplevelser i 1918, i november 1918, hvor vi jo har revolution i Tyskland, og kejseren bliver væltet. Og der beskriver han, hvordan han som ung, eller rejser barn, oplever det her i sin skole. Det lyder sådan her. På den anden side, hvad betød det nu? Ved i det mindste festlig og vild uorden, eventyr og kulør anarki? Absolut ikke. Svært imod. Endnu samme mand, der erklærede den mest frygtede blandt alle vores lærere, en kolerisk tyran med små, ondt rullende øjne, at her, nemlig på vores skole, havde der i hvert fald ikke fundet nogen revolution sted. Her herskede der fortsat orden, og for at bekræfte dette lagde han et par af dem, der havde udmærket sig særligt i frikvarterets revolutionsleje, over skolebænken og gav dem en demonstrativ gravbry. Alle vi, der overværede eksekutionen, havde en vag fornemmelse af, at der her var tale om et symbolsk og ondt forvarsel af stor rækkevidde. Et eller andet stemte ikke. Ikke rigtigt ved den revolution, når drengene i skolen allerede dagen derpå fik tæv fra deres revolutionsleje. Sådan en revolution kunne der ikke komme noget ud af, og det gjorde der jo så heller ikke. Det tror jeg også lidt er værd at skrive sig bag øret i øjeblikket. Altså der var også kommet mange analyser, der siger, at samfundet bliver absolut forandret. Før var det sådan, og nu er det sådan. Og der tror jeg, man skal tænke på, at mange mennesker stadig spiser Otas solgryn. Altså, selvom vi har fremtidsforskere og alt muligt andet, der fortæller, at vi lever i en helt anderledes verden, så er der også nedenunder noget, der forbliver stabil, for eksempel at man spiser havregryn om morgenen. Gadamer skriver det på den her måde. Selv i livets stormfulde forandringer, for eksempel under revolutioner, bliver der i den formodede forvandling af alle ting bevaret
langt mere af det gamle, end man er klar over, og det smelter sammen med det nye og får ny gyldighed. Det behøver til gengæld ikke at betyde, at der ikke er sket noget. Man kan sige, at det, der sker for verdensopfattelser, politiske opfattelser osv., når vi får et sådan brud, som vi har i øjeblikket, som man havde i 1918, det er, at de ikke længere kan følge deres sædvanlige bane. Men det kan faktisk betyde, at de kan frigøres. Altså det, der sker, og som er meget interessant i mellemkrigstiden, det er, at nogle af de forskellige politiske skoler og politiske traditioner frigøres fra deres faste løb og begynder at tale sammen. Altså der sker for eksempel det meget væsentlige begivenhed i mellemkrigstiden, at det socialistiske, altså socialdemokratiske, og det liberale begynder at tale sammen. Det er det, vi har herhjemme i Stauning-Munk-regeringen, at det radikale, hele den radikale strømning, begynder at tale sammen med, hvad hedder det, med den socialdemokratiske strømning. Og vi friskriver i Pest over Europa, at det gør, skaber begge, bedre udgaver af begge de to. Altså dette med, at traditionen ikke længere er sat ind i faste rammer, det kan faktisk frigøre de forskellige traditioner, så de kan indgå i en dialog med hinanden. Hannah Arendt skriver et sted, den traditionelle autoritet skal er blevet åbnet med magt, og fortidens elementer er frit og lejende bragt i dialog med hinanden, mens de kommunikerer med en nutidig levende filosofi. Altså, de forskellige traditioner er nu lejende i dialog med hinanden. Det kan jo også blive spændende i fremtiden. Altså, den krise, vi har i øjeblikket, den gør jo ikke alle, at fortidens tanker og fortidens opfattelser og fortidens modeller osv. absolut ugyldige, men der er heller ikke nogen, der længere har deres automatik i deres gyldighed, og derfor bliver de nødt til at begynde at tale med hinanden. Og det tror jeg kan blive meget, meget, meget spændende periode. Med andre ord, og det er jo det, der måske også er det meget, meget væsentlige, det er jo, at en krise er godt nok en afslutning, men det er jo også på mange måder, uden at det skulle lyde alt for jubeloptimistisk, så er det jo på mange måder en mulighed. Jeg har altid været meget beundret, eller jeg har altid beundret utrolig meget Hannah Arendt for, i afslutningen af det værk, som hedder Det totalitære samfunds oprindelse, som handler om de forbrydelser og de meget, meget, meget voldsomme tragedier, der finder sted i Nazi-Tyskland og i Stalin, Rusland, Stalin-Sovjet, at hun kan afslutte dette makabre værk, kan man næsten sige, med disse ord. Men den sandhed står også tilbage, at enhver afslutning i historien også nødvendigvis indeholder en ny begyndelse. Denne begyndelse er forjættelsen, det eneste budskab, som afslutningen nogensinde kan præstere. Begyndelsen, før det bliver en historisk begivenhed, er menneskets højeste evne. Politisk er den identisk med menneskets frihed. Og det er jo det, der sker i 1918 og frem i Weimarrepublikken. Det er jo, at denne krise, dette sammenbrud af en kendt verden, at det fører jo netop til en fuldstændig usædvanlig begyndelse, fordi vi får simpelthen en righoldig strøm af nyskabelser inden for alle områder, inden for arkitektur, inden for film, inden for musik, inden for kunst, inden for filosofi og inden for samfundsforhold. På den måde blev afslutningen af krisen også en enorm produktiv begyndelse. Det vil jeg prøve at se nærmere på i nogle lidt senere forelæsninger, som jeg håber på at kunne lave her for Folkeuniversitetet på video. Jeg vil sige to ting til slut. Det ene er, at dette, at krisen også er en ny begyndelse, det synes jeg er meget væsentligt at bære med os i den kommende tid. Det andet er lidt mindre væsentligt i et stort perspektiv, men denne nye begyndelse er også dette helt konkrete. Jeg har simpelthen aldrig i mit liv før optaget en video, så det er helt nyt for mig. Nu håber jeg virkelig, at jeg kan sende den. Det har haft et problem, men nu håber jeg, at jeg kan sende den.
desværre sende en hilsen til alle derude og håber, at alting går godt derude, og at vi snart er i gang med det produktive, i stedet for kun at lukke ned. Ja, tak fordi I lyttede med.